Denne kanin forelsker sig i en kylling og bliver gift. Kyllingen lægger et æg, og det viser sig at være en sød babykanin. De fejrer hans fødselsdag, og som han vokser op, alt virker normalt. Men når det er tid for ham at gå i skole, hans forældre bliver bekymrede, da han også er en del kylling. Han går i skole alligevel, og da han ankommer, han begynder straks at få ting smidt efter sig. Læreren bebrejder ham endda, som om det er hans skyld. Når pludselig han begynder at føle sig underlig og lægger et farverigt æg. Alle begynder at grine af ham, og så udviser læreren ham endda. Han må gå hjem helt alene, og selv på vej tilbage. Dyrene fra skolen skræmmer ham og begynder at grine endnu mere af ham. Han kommer hjem og giver sine forældre skylden. Men en dag, han indser, hvordan ingen andre kan lægge farverige æg, og pludselig støder han på storbyen. De farverige æg bliver straks populære, og han bliver den rigeste kanin i verden. Men efter at have levet sådan i en måned, han husker sine forældre og beslutter sig for at komme hjem. Nu hvor hans æg er meget dyre, de bor sammen med alt det mad, de nogensinde har ønsket sig, så kommenter, hvis kaninen er sød, og abonner.